Jeg tror, det er enormt væsentligt i vores fælles dannelse og vores ved at komme videre som menneskehed, at vi hele tiden udvikler os og bliver bedre til at leve sammen på den her jord. Altså, jeg hedder Tina Kruse Andersen, og jeg er skuespilleruddannet her i Odense i 91, og så er jeg også dramatiker. Og så er jeg siden også blevet administrator og alt muligt andet. Men min hovedbeskæftigelse er skuespiller. Altså, det er det, jeg er uddannet i. Dramatiker har også lidt uddannelse, men det er også en lidt autodidakt. Jeg kalder mig mest skuespiller. Det er jo sådan, at det er de færreste skuespillere for ondt at være på teater hele deres liv. Der er simpelthen ikke nok jobs på teatrene. Jeg var på Odense Teater i mange år. Siden jeg blev færdig i 91, så var jeg på Odense Teater frem til 2006. Så det var 15 år. 15 gode år og lærerige år. Men sådan da vi nærmede os der 5-6 stykker, så kunne jeg godt se, at det begyndte sådan at tynde ud med opgaver. Og at jeg nok var en af dem, der røg ud. Sådan er det. Der kommer nye til. Så måtte jeg jo finde på noget andet og finde en anden måde at komme videre på. Det var ikke så svært for mig, fordi jeg har skrevet også før. Jeg har været dramatiker og også fået stykker opsat på Odense Teater. Og jeg var også begyndt at læse lydbøger ind. Det gjorde jeg faktisk allerede dengang, jeg var på skuespillerskolen. Så det var ligesom at komme tilbage til den del af faget. Det holdt jeg op med, fordi jeg havde meget travlt i starten på Odense Teater. Så jeg kom tilbage til at læse lydbøger ind. For mange, langt de fleste skuespillere, er freelancere. Og det betyder, at man har sådan en patchwork-tilværelse med mange forskellige jobs. Fordi der er sådan en masse niche-jobs inden for vores fag. Og en af dem er jo for eksempel at læse lydbøger, som jeg så har gjort siden, og det har været sådan en af mine, kan man sige, de indtægter, jeg sådan kunne regne med, der var noget hele tiden. Men det kan også svinge. Der kan vi lige pludselig være, der har været tidspunkter, hvor det var svært for lydbogen, så blev der de opgangstider, og sådan lige nu er det meget godt for lydbøger, fordi der er mange unge, der begynder at høre lydbøger. Dengang jeg begyndte at læse lydbøger, der var det jo blinde og svagtseende, der hørte lydbøger, men det er... Så fandt man ud af, at i Tyskland og i Sverige, der var der masser, der lyttede til lydbøger, fordi de kørte lange strækninger, så de brugte, når de pendlede. Jeg tror ikke, man er kommet helt op på samme niveau som Sverige og Tyskland, fordi det er ikke lige så stor afstand, folk kører her, eller jeg ved ikke, det tager tid. Men det går meget bedre. Kapitel 4. Jeg vil være taknemmelig, hvis jeg kunne træffe markien af Rockingdale med det samme, sagde hun. Det er en hastesag. Hun syntes, at butleren så lettere og skeptisk ud, og fortsatte. Jeg er Lady Athena Ling. Mandens ansigt lyste op, og han sagde. Naturligvis, my lady. Jeg husker, at den gamle jarl ofte kom her. Han gik foran og viste hende ind i et arbejdsværelse. Værelset var indrettet med bekvemme, maskuline møbler i rødt læder, og på væggene hang fine hestebilleder af Stubbs. Butleren forlod værelset, og Peter sagde, er det min onkel, vi skal møde? Jeg tror ikke, jeg kan huske ham. Det kan du sikkert, når du ser ham igen, sagde Athena fortrøstningsfuldt. Så havde jeg i mellemtiden også, imens jeg var på Odense Teater, der startede jeg også på et tidspunkt en dramaskole for unge mennesker. Dengang der var det rigtig nemt. Man havde en annonce i ugeavisen, og så havde jeg 2,5 hold på en annonce en uge. Det er meget svært i dag at bryde igennem medieverdenen, altså mediemuren. Den dramaskole, den har så været kommet op og eksisterer nogle gange siden på under AUF og sådan noget. Jeg har altid været sådan en blæksprut, der lavede mange ting. I 2006 startede jeg så foreningen Teater Gyda. Og det var fordi, at jeg lavede en forestilling sammen med Claus T. Søndergaard. Og vi fik nogle penge fra Dansk Skuespillerforbund, og så for at vi ikke skulle beskattes, så var vi nødt til at lave en forening. Sådan så, ja, så vi kunne bruge pengene til forestillingen. Og på den måde startede Teater Gyda, og det er jo sådan blevet en stor del af min tilværelse. Fordi det er ligesom blevet det,
apparat til alle mine, til min blæksprut-tilværelse. Det er så Teater Gyttas prøvelokale og mødelokale og ja, træningslokale. Så her, alle dem, der er medlem af Teater Gytta, som jo er en forening, netværk for skuespillere, musikere, de kan gå herned og øve. Både musikerne kan øve hernede, og skuespillerne kan øve. Fordi det, jeg ikke har fortalt før, det er, at som en tredje, fjerde, femte ting, så søger vi jo penge til at lave forestillinger i Teater Gytta regi. Og nogle gange er vi heldige at få rejst penge nok til at lave en forestilling. Og der er jeg nogle gange har været skuespiller, nogle gange har været instruktør, nogle gange har været dramatiker, nogle gange er jeg bare administratør. Så det er lidt forskelligt. Men så øver vi hernede, og der har vi også lavet, altså vi har lavet noget til H.C. Andersen Festival, faktisk alle årene. Dengang det skulle starte, der skabte vi det, der hed Pink People. Man kan se nogle af dem her på billedet her. De der på billedet der. Det var senere, vi også lavede noget, der hedder Pink Peoples Plukvier. Men i starten var vi en kæmpe trup med en hel masse mennesker, både dansere, musikere og skuespillere. Og det var både amatørskuespillere og professionelle skuespillere og dem midt imellem. Og vi var pink alle sammen. Der er nogle af dem der. Og vi gik sådan op igennem byen og lavede forskellige H.C. Andersen forestillinger. Det er den tidligere chef for Odense Teater. Da han stoppede på Odense Teater, så kom han med i Pink People og var landsbytosse der. Det var meget friskt. Så har jeg en anden niche, jeg har inden for mit fag som skuespiller. Det er at arbejde med kommunikation. Og det gør jeg ude på medicinstudiet. Det er sådan, at medicinstudiet i Odense, altså på SDU, de gør meget ud af at træne de medicinstuderende i at kommunikere, så de kan blive nogle gode læger, der kan kommunikere ordentligt med alle slags mennesker, og som kan håndtere mennesker i alle mulige slags situationer, så de kan håndtere mennesker i svære tilstande, altså vrede patienter, eller meget sorgfulde patienter, angste patienter, eller de kan håndtere nogen, som er meget anderledes, altså at de skal jo kunne behandle alle ligeværdigt. Altså, de skal kunne få den samme behandling alle, lige meget hvem man er. Så det skal de lære at have nogle redskaber til, hvordan de gør. Og det træner vi ved, at både på deres bachelordel og deres kandidatdel, der laver man så nogle rollespil, hvor det er skuespillere, der spiller patienter i alle mulige afskygninger, og så øver de sig. Så er der lavet sådan nogle cases, og dem er jeg også med til at skrive. Der bruger jeg mine dramatikere. Og så hyrer vi en masse freelance skuespillere, og det er nogle fantastiske jobs, fordi at det er så meningsfyldt. Og det er næsten ligesom at lave film, fordi at vi skal være sindssygt troværdige. Det er det, der får det til at du. Fordi at de der medicinstuderende, de glemmer, at de er på, og der er nogle af deres studerende, altså deres medstuderende, der sidder og kigger på. Så det har vi faktisk gjort i en hel del år. Så jeg tror på, at de læger, der kommer ud fra SDU, de er super gode til at kommunikere. Det er en del af deres eksamen også. Altså, de går til eksamen, hvor de også har patienter. Så vi spiller også patienter til deres mundtlige eksamen. Det gør man faktisk rigtig meget ud af. Og jeg ved, at de efterlyser det både i Aarhus. I København har de også noget, men de har det slet ikke i samme grad som her. Så det synes jeg, vi kan være stolte af her på Fyn. Så sådan nogle ting har vi også gjort. Og det, når man laver sådan noget, så er det ikke fordi, det er, at man har en stor indtjening. Altså, der skal man ligesom sige, jamen, der skal man så have læst nogle lydbøger eller et eller andet, så der ligesom er plads til at lave noget, hvor man får ikke så mange penge. Så har vi lavet, der kan I se her, der hænger kostymerne. Det er det sidste, vi har lavet til H.C. Andersen Festival. Der har vi lavet noget, der hedder The Travelers, som er sådan nogle personager fra H.C. Andersens tid, der går gennem gaderne, nærmest sådan lidt spøgelsesagtige, eller statuespøgelsesagtige, og så pludselig stiller de sig op, og så udfolder de sig med alle deres yndlingseventyr. Og der er barnevognen også fra. Så hænger der kostymer fra nogle
Ja, to provinsfrikadeller rykker ud, som var Liselotte Krogager og Jan Skov, der lavede en forestilling nede på den fynske opera. Vi laver også, jeg og en af mine kollegaer laver også sådan en workshop omkring kropssprog, det nonverbale, fordi det er jo noget af det, vi er trænet i, skuespillere. Fordi det er jo noget af det, vi bruger, når vi skal på teater og skabe en karakter. Så derfor har vi sat os ind i psykologisk, hvordan psyken sådan kan forplante sig i kropslige signaler, i attituder. Hvad er det, der gør, at vi synes, at nogen ser arrogante ud? Hvad er det egentlig? Hvad er det for nogle, hvad skal man sige, attityder kropsmæssigt, som giver os det signal? Fordi tit så ser vi jo bare et menneske, og så kommer der en konklusion op i vores hjerne. Det sker ligesom på det ubevidste plan, at vi ligesom vurderer et menneske til at være sådan eller sådan. Arrogant eller indadvendt eller ekstrovert. Eller, ja, det siger næsten sig selv. men der kan vi sådan nogle flere detaljer, som er smadret spændende og interessant. Jeg tror, at en af grundene til, at mange vælger at være skuespiller, det er, at man er sindssygt nysgerrig på, hvordan vi er skruet sammen. Og forstå, hvordan man kan komme ud i nogle forskellige situationer. Og selv altså, hvis man for eksempel skal spille en rolle som morder, så er man jo nødt til på en eller anden måde at gå ind og forsvare den karakter. Og gå ind og forstå, hvordan man kan komme helt derud, hvor man kommer til at dræbe et andet menneske. Alt efter selvfølgelig. Hvad situationen er, om det er næsten et uheld, eller om det er overlagt. Men også forstå, hvorfor nogle mennesker opfører sig grænseoverskridende. Eller, ja. Det er i hvert fald været et af drivkræfterne for mig. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke rammer mikrofonen. Et af drivkræfterne for mig, det har været meget fortælle historier. Det er også derfor, jeg også er dramatiker. Det synes jeg er sindssygt spændende. Og jeg synes, at det er jo netop det, man kan bruge dramatikken til, og det bruger vi også bøgerne til, men også dramatikken og teateret og filmen, tv, jeg synes, vi er blevet sindssygt gode til at lave tv-teater i Danmark. Det er at bearbejde nogle fælles temaer, hvor vi sådan prøver at gå dybt ned i at forstå, hvad er det, der sker i det enkelte menneske. Lige nu er jeg selv sindssygt optaget af, at ulven kommer. Jeg tror, det er enormt væsentligt i vores fælles dannelse, og vores ved at komme videre som menneskehed, at vi hele tiden udvikler os og bliver bedre til at leve sammen på den her jord. Og så på Fyn eller i Danmark. så det er en af drivkræfterne. Det er jo en lidenskab at vælge at være kunstner. At vælge at være skuespiller. Man skal ikke blive det, fordi man vil være millionær. Det er ikke pengene, der driver værket, fordi så sad jeg ikke her i dag. Så er det jo sådan, at man kan sidde her. Vi har også et ungt improhold, som øver hernede hver torsdag aften, som kommer ned fast og har det hyggeligt og sjovt. Så har vi nogle skuespillere, som simpelthen tager herned og træner. Og der er også nogle fra Odense Teater, som har... De betaler simpelthen for at gå herned, så betaler de lidt til Teater Gytter for at kunne bruge det her rum. Klaveret har vi fået Albanifonden i sin tid, da vi lavede Pink Peoples, fordi at der havde vi også et kor, et Pink People-kor, og der var Albanifonden så søde at give os et klaver, og det har vi haft meget glæde af siden, fordi at det er skønt at have klaver stående i sådan et prøvelokal her, fordi der er altid nogen, der lige skal øve en sang, eller lave nogle skalaer, eller... Når musikeren skal ned og øve sig, så behøver de ikke selv slæbe deres klaver med. Selvfølgelig vil man vil jo gerne kunne klare sig. Man vil gerne kunne ikke skulle på A-kasse, for det er så rædselsfuldt. Så derfor heldigvis kan man finde de her nicher, som man kan lave, fordi vi kan ikke alle sammen lave tv-serier, film og være på teateret. En gang imellem har det været heldigt også at være en lille opgave, men så skal man ikke bo for Fyn, eller det har man ikke skulle. Det ændrer sig nu, kan jeg mærke, fordi at der er det her film Fyn, og de har fået nogle flere penge, og derfor kan de også stille nogle større krav, og det er mit indtryk, jeg ved det ikke, men det er mit indtryk, at der er et, at de faktisk skubber på, at man bruger nogle flere spillere fra Fyn, fordi det skal hjælpes i gang, fordi casterne bor i København. Så de ser sig mest omkring lige, hvad de har, og hvem de lige kan komme ned og lave en showcase, eller altså komme ned og lave en prøve, en test, hvis de skal finde roller.
Det er lidt mere besværligt nu. Men nu begynder man at bruge noget, der hedder selfies. Og det er, så får man tilsendt en tekst, eller man skal lave en monolog eller sådan noget, og så skal man optage sig selv. Så nu går vi på kurser på Skuespillerforbundet, hvor vi lærer at tage selfies. Fordi så kan du være hvor som helst. Og det giver nogle andre, hvad skal man sige, muligheder, så man godt kan bo i provinsen og være med i kapløbet. Men det tager tid, for de skal også have øje på os. Så man skal ligesom have lov til at lave noget, for at de ser en, som de ligesom kalder igen. Så hvis man ikke rigtig kommer til fadet, så kan det være svært at sparke den dør ind. Men jeg synes, det hjælper på det. Og jeg kan også mærke, jeg er sådan glædeligt overrasket over, at der faktisk er flere yngre skuespillere. Det kan godt være, at de har været på skuespillerskolen i Odense, og så er de blevet færdige, og så skal de køre til København og prøve det. Måske er de på et egnsteater ude på landet et sted, Herning eller Møllen i Haderslev eller et andet sted. Og så kommer de tilbage, fordi at her vil de sgu egentlig gerne have børn og ligesom bo. Og så fordi, at det begynder at være sådan, at man også kan få noget at lave på tv og film, selvom man bor på Fyn. Det har været svært før. Så I kan se, der står nogle højtalere derovre. Så vi har jo også noget gear stående hernede. Ikke noget særligt. Skal vi ikke indbyde indbrudstyve. Men så herinde i skabet her, der har vi også lidt grej, lidt lamper og lidt stativer. Og grunden til, at vi har sådan et spejlskab, det er jo selvfølgelig, fordi så kan man se, hvad man selv laver. Det er godt, når man skal træne, hvis man arbejder med dukker, så kan man se, hvad man laver. Så herinde, der har vi sminke, vi har flere parykker, vi har briller, handsker, hatte, og så har vi plakater fra vores børneforestillinger, som vi ruller sammen og sælger, når vi er ude med det. Der har vi for eksempel en forestilling, der hedder Babuska, som har været meget populær. Den har spillet 10 år. Og det var inden vi fik støtte til at skabe af Odense Kommune. Helt tilbage i 2010. Og det har virkelig været godt for os, fordi det har ligesom været sådan en, vi kunne tage ud med hele tiden. Den blev populær, blev sådan en klassiker inde på børneteater. Så den har hjulpet os godt, fordi udover at det selvfølgelig giver arbejde til dem, der er ude med en forestilling, når vi har nogle turnerende forestillinger, så får man jo løn hver gang, man er sted. Men så tjener Gytte også lidt penge. Fordi Teater Gytte er skruet sådan sammen. Dels betaler vi alle sammen kontingent, men det koster alligevel noget at drive sådan og have sådan nogle lokaler, så der skal jo altså nogle penge ind. Og det kommer der hver gang, vi laver. Hver gang jeg laver en faktura for Teater Gytte, hver gang der er en forestilling afsted, så ryger der penge ind på Gytte-kontoen, sådan så vi kan betale vores husleje og have de her fælles muligheder. Det kan være lidt svært nogle gange, og vi har prøvet at se, om vi kunne få bare hjælp til noget drift, men det har vi altså ikke. Det er ikke lykkes. Så der skal vi klare os selv, og det har vi så også. Jeg er også ret stolt af, at vi faktisk har klaret os selv siden 2006. Vi har ikke altid haft det her lokale, så vi har haft nogle andre lokaler. Vi har lånt billigt, eller ja. Men det her, det har vi haft i 5 år, tror jeg. Hun var lige ved at tilføje. Han må have været med ved din mors begravelse. Man tog sig i det for ikke at gøre Peter ked af det. I stedet fortsatte hun. Det er et meget smukt hus, og jeg er sikker på, at din mor elskede at lege i disse store værelser, da hun var en lille pige. Hun plejede at fortælle mig om gyngen i haven og det lille hus i træet, sagde Peter, som om det var noget, han lige huskede på. Butleren kom tilbage og sagde, My lady, hans nåde, vil tage imod dem, så snart han er færdig med morgenmaden. Mange tak, svarede Athena. Selvfølgelig vil man vil jo gerne kunne klare sig. Man vil gerne kunne ikke skulle på A-kasse, for det er så rædselsfuldt. Så derfor heldigvis kan man finde de her nicher, som man kan lave, fordi vi kan ikke alle sammen lave tv-serier, film og være på teateret.
En gang imellem har det været heldigt også at være en lille opgave, men så skal man ikke bo for Fyn, eller det har man ikke skulle. Det ændrer sig nu, kan jeg mærke, fordi at der er det her film Fyn, og de har fået nogle flere penge, og derfor kan de også stille nogle større krav, og det er mit indtryk, jeg ved det ikke, men det er mit indtryk, at der er et, at de faktisk skubber på, at man bruger nogle flere spillere fra Fyn. Fordi der, det skal hjælpes i gang. Fordi casterne bor i København. Så de ser sig mest omkring lige, hvad de har, og hvem de lige kan komme ned og lave en showcase, eller altså komme ned og lave en prøve, en test, hvis de skal finde roller. Det er lidt mere besværligt nu. Men nu begynder man at bruge noget, der hedder selfies. Og det er, så får man tilsendt en tekst, eller man skal lave en monolog, eller sådan noget, og så skal man optage sig selv. Så nu går vi på kurser på Skuespillerforbundet, hvor vi lærer at tage selfies. Fordi så kan du være hvor som helst. Og det giver nogle andre, hvad skal man sige, muligheder, så man godt kan bo i provinsen og være med i kapløbet. Men det tager tid. For de skal også have øje på os. Så man skal ligesom have lov til at lave noget, for at de ser en, som de ligesom kalder igen. Så hvis man ikke rigtig kommer til fadet, så kan det være svært at sparke den dør ind. Men jeg synes, det hjælper på det. Og jeg kan også mærke, jeg er sådan glædeligt overrasket over, at der faktisk er flere yngre skuespillere. Det kan godt være, at de har været på skuespilskolen i Odense, og så er de blevet færdige, og så skal de køre til København og prøve det. Måske er de på et egnsteater ude på landet et sted, Herning eller Møllen i Haderslev eller et andet sted. Og så kommer de tilbage, fordi at her vil de sgu egentlig gerne have børn og ligesom bo. Og så fordi, at det begynder at være sådan, at man også kan få noget at lave på tv og film, selvom man bor på Fyn. Det har været svært før. Jamen, du kan prøve at gå med. Fordi så bag de der forhæng, der har vi jo alt muligt. Der har vi også en flight case med tæpper i og højtalere og værktøj, altså sådan hvad vi nu skal bruge. Og herover der står Babushka. Det er jo en børneteaterforestilling, hvor det er en kæmpe dukke, der har et teater nede i sit skørt. Og den står der, selve kjolen. Og den er så op på en lille scene og sådan. Jeg kan da lige lukke ud til, for det larmer da vist lidt. Men så der har vi bænke og sådan noget stående, som når vi skal afsted. Så tager man over og leger en bil, og så pakker man bilen, og så kører vi til Nordjylland og Sjælland og rundt. Bornholm har vi også været. Og så pakker man ud og stiller op, og så spiller man, og så pakker man ned og kører hjem, og pakker ud og over med bilen. Altså, vi kommer ikke sovende til vores penge sådan nogle dage, men det er sjovt. Det er skisjovt. Det her med at være meget omstillingsparat som skuespiller. Ja. Hvilken type karakter skal man være som person for at kunne bære det? Man skal i hvert fald ikke være tryghedsnarkoman, tror jeg ikke. Altså, jeg tror, der er der også nogen, som vælger simpelthen at skifte fag, fordi det bliver for udfordrende. Og hvis man ikke kan skaffe jobs nok, altså, så kan det også blive for hårdt hele tiden at skulle på A-kasse af på og af på. Så hvis man ikke kan finde hen til et sted, hvor man har fået samlet sig nogle forskellige nicher. Nogen kan jo også få samlet det Patrick-tilværelse så ved at være handicapmedhjælper en weekend om måneden. Eller, altså finde nogle andre, og som regel er det noget, der har med mennesker at gøre. Nogle andre små jobs, som kan være en del af Patrick-tilværelsen. Og det skal man kunne lide. Jeg kan lide det, fordi jeg føler mig fri. Det giver mig frihed. Jeg kunne også godt lide at være på Odense Teater, fordi det var jo også, altså så fik man lov til faktisk at tjene godt på, og man arbejdede jo også de der timer, og man havde meget aftensarbejde og alt, altså det var rimeligt og fint, men der kunne jeg nogle gange også stå med i nogle stykker, hvor jeg tænkte, hvad laver jeg her? Altså noget, jeg synes, der var noget lort for at sige det. Men det var jo det, man skulle, hvis man var på en kontrakt. Så skulle man jo spille det, man blev sat til. Og der kunne være, nogle gange var man smadret heldig og var med i nogle fantastiske ting, som man har taget med sig.
og så har man været med i noget, som, altså nu var det bare, altså nogle gange lykkes det jo ikke. Det er jo også det, der er kunstens natur, at vi risikerer os selv. Og det skal man ture. Man skal ture risikere sig selv. Vil du prøve at uddybe det? Ja. Jeg plejer at sige, hvis jeg er elev, der skal ind på skuespillerskolen, fordi det har jeg også haft i alle årene næsten. At hvis ikke de tør risikere sig selv, når de står og laver en tekst, og de skal stå over for en jury, det vil sige, at de ikke har for meget kontrol over det, de gør, så bliver det ikke interessant. Fordi det sted, hvor det er interessant, det er der, hvor man rammer nuet. Som om det er noget, der sker her nu. Og det kan man bedst ramme, når man risikerer sig selv. Og det er jo også det, vi gør, når vi er ude på medicinstudiet og spiller patienter, fordi det er jo improvisation. Så vi ved jo ikke, hvad der sker om 5 minutter. Vi aner ikke, hvor det går hen af. Vi tager bare nuet og giver videre i det. Og det er også det, man prøver at genskabe i film og på teater på forskellige måder. Jeg kan komme med et eksempel, som virkelig åbnede mine øjne for det. Og det var, da jeg lige var nyuddannet, så var jeg med i Les Misérables på Odense Teater. Som jo faktisk var det første sted, man turde tage sådan en engelsk musical og opføre i Danmark. Alle synes, Odense Teater var langt ude, at de turde det. Men det turde de. Og det var enormt spændende at få lov til at være med til. Og der var vi jo altså skuespillere, der kunne synge, og jeg var, jeg tror faktisk, det var en scenetjeneste. Det var min sidste scenetjeneste, og der var 4 fra mit hold, der var med. Og vi spillede alle mulige roller, altså det var sådan nogle små biroller, men det hele blev sunget. Og så havde vi nogle sangere med, og der var der 2, altså nogle meget professionelle sanger, klassiske sanger. Vi havde Stig Fogh Andersen, som var operasanger. Og han spillede af en af hovedrollerne. Og det var altid spændende, når han skulle synge sine soloer, fordi at han risikerede sig selv. Og når han sang sine ting, så var der altså nogle gange taget løftet sig, og publikum var breathtaking, fordi at han så ramte det der helt sublime. Ikke hver aften, men mange aftenerne. Der var en anden sanger, som havde en anden hovedrolle, som spillede det sikre kort hver eneste aften. Og han havde en sang, hvor han ville begå selvmord. Det var dødkedeligt. Jeg blev aldrig rørt af det. Det var flot. Det var kontrolleret. Han havde helt klart, altså, at man kunne være tryg ved at sidde og høre ham synge det. Men du blev ikke rørt. Og det løftede sig aldrig fuldstændig på samme måde, som når Stig Fogh, han risikerede sig selv. Så det er, og det er det samme i ens tilværelse. Altså hvis du vælger at være freelancer, så risikerer du dig selv. Fordi at du kan da være heldig. Altså jeg var jo heldig dengang, jeg fik i 96, så jeg fik den første stykke opført på Odense Teater. Det tjente jeg temmelig godt på. Og der sagde jeg til Kjeld, der boede vi i en lejlighed nede i Vindegade. Så sagde jeg til Kjeld, de penge her, de skal være til udbetaling på et hus. Og det blev det her hus. Og det har jo været fantastisk for os at have det. Det har virkelig været vores redning. Som sagt, så kunne vi lege et værelse ud, hvis det var, ikke? Hvis vi ikke selv havde så mange penge. Så det gav selvfølgelig vores, men det er på en anden måde at tænke på. Altså det er, at tiderne så har været med os, og huset er blevet meget værd, så vi kunne da godt sælge det og gøre et eller andet tosset. Flytte til København, hvis vi ville det, men så ville det nok blive en lille lejlighed på bytte til. Men så man laver selvfølgelig en anden slags tryghed for sig selv. For at man kan leve det her liv, der går op og ned med indtægter. At man i nogle måneder ikke har så meget. Og så, gud, så får man lige et job, hvor, ej, det var så skønt, så får du en vinterfrak. Altså, så er det sådan, man lever.